Velkommen til Filmblast podcast. Mit navn er Martin Hovland, og det her er episode 104 om fantasyfilmen Skammerens datter. Skammerens datter udkom på dansk Blu-ray fra Nordisk Film i midten af august. Den er en stort anlagt fantasyfilm baseret på Lene Kaaberbøls ungdomsroman om en lille pige med overnaturlige evner, som kan se ind i folks inderste og mest skamfulde minder. Skammerens datter er en børnevenlig miniudgave af Game of Thrones. Den er bragende flot, og den skaber en visuelt smuk og uhyggelig fantasyverden. Det er klart det, som alle involverede har haft fokus på. Til gengæld så halter skuespillet og til dels manuskriptet, og så hjælper det her sammenrend af forskellige nordiske accenter heller ikke på forståelsen. Vi er alle overbevist om Nicodemus' skyld, men så længe han ikke vil tilstå, har vi intet andet valg end skammer. Når du ser på andre mennesker, så viser du dem alle de ting, som de skammer sig over. Du har en gave. Det er ikke nogen gave, at folk er bange for mig. Men det vil du først forstå, når du har lært, hvornår du skal bruge din evne. Nicodemus blev fundet bevidstløs af druk med kniven i hånden og ofrenes blod på sine hænder. Og hvornår du ikke skal. Se på mig. Se mig ind i øjnene. Jeg kan ikke se hans skyld. Han skammer sig over meget, men han har ikke slået sin far eller sin familie ihjel. En ny tid er over os! Jeg er fyrsten. Jeg sætter folket fri. Man er sådan lidt på nippet til at kalde Skammerens datter for den første danske fantasyfilm nogensinde. Men det passer jo ikke. Den er jo på ingen måde dansk. I hvert fald ikke sådan dansk. Dansk. Den er først og fremmest en kæmpemæssig international koproduktion mellem Danmark, Norge, Sverige, Island og Tjekkiet, og et hav af forskellige fonde, der alle sammen har spyttet penge eller mandskab i projektet her. Derudover så er filmen optaget på sets i Tjekkiet og på Island. Men manuskriptforfatter Anders Thomas Jensen, han er da dansk, instruktøren Kenneth Kainz, han er også dansk, og det samme er filmens fotograf Lasse Frank. Derudover så er flere af de centrale roller i filmen også besat af danske skuespillere. Og lad os så ikke glemme, at Lena Kaaberbøls romanforlæg selvfølgelig også er dansk, men med visse elementer, som så måske lyder som noget, vi har hørt før i en anden sammenhæng, men det kommer vi tilbage til. Anyway, uanset hvad, så er Skammerens datter noget af en bedrift. I dansk regi er det her en kæmpe satsning og et kæmpe projekt, og skal man sammenligne det med noget, så er de nærmeste pendanger, altså engelsksproget million-dollar-film, som f.eks. Harry Potter-filmene, Ringenes Herre-trilogien og først og fremmest tv-serien Game of Thrones. Og hatten af for folkene bag, at de tør satse så stort, at de har tur satse så stort, og at der rent faktisk er kommet en så flot fantasyfilm ud af det, som Skammerens datter først og fremmest er en flot fantasyfilm. På den måde, så er filmen et teknisk mesterstykke, hvis lige vi ikke har set i Danmark før. Jeg skal være helt ærlig og sige, at jeg ikke har læst Lene Kaaberbøls Skammerens datter, så jeg ved ikke, hvor tro mod romanen filmen er, eller om den drejer plottet i en ny retning, eller hvad den nu gør. Men filmudgaven minder til forveksling om en forsimplet og børnevenlig udgave af HBO-tv-serien Game of Thrones. Filmen starter nemlig bogstaveligt talt med et spil om tronen og fyrstedømmet i hovedstaden Dunark i det her fantasy-rige, hvor det hele foregår. I Dunark der er fyrsten og hans nærmeste familie nemlig blevet brutalt myrdet i deres senge, og gerningsmanden det er tilsyneladende fyrstens egen ældste søn og arvingen til tronen. Han hedder Nicodemus. Han bliver nemlig fundet i dyb søvn i en brandert med morvåbnet ved sin side. Sådan ser fyrstens nevø, den her rødhårede og ildre drakken, i hvert fald på sagerne. Nicodemus nægter sig skyldig i mordene, og rådet i byen, der er nemlig også et råd, ligesom vi kender det fra Game of Thrones, rådet i byen, de beslutter sig for at sende bud efter en skammer og hendes datter, altså skammerens datter, for at finde ud af, om Nicodemus dækker over noget, og om han taler sandt.
Det, som skammeren og skammerens datter kan, det er, at de kan se ind i et menneskes inderste og finde frem til det, som personen skammer sig allermest over. Som en anden superhelt, så kan de simpelthen læse folks negative tanker. Og ikke nok med det. I denne her mind-reading-proces, så gør de åbenbart personen bevidst om de her minder eller erindringer, som måske ellers har været fortrængt i lang tid i virkeligheden. Og det er sjældent så rart, at de her minder, de i virkeligheden kommer frem i dagens lys, og man bliver bevidst gjort om dem. Ikke særlig rart. Men nok er denne her unge Nicodemus en drukkenbold, og han har haft sine problemer med at leve op til sin far, fyrstens krav til, hvordan man er en rigtig mand, og hvordan man bliver tronfølger, sin fars tronfølger, men han er altså ikke morder, Nicodemus. Og så er spørgsmålet selvfølgelig, hvem man så har slået fyrsten og hele hans familie ihjel. Og her skal man ikke have læst eller set alt for meget Game of Thrones eller kende til George R.R. Martins egne inspirationskilder, Macbeth, altså som i Shakespeare's Macbeth, før man har relativt let ved at regne ud, hvad der kommer til at ske i Skammerens datter. Det er ikke nødvendigvis en dårlig ting ved filmen, for den primære målgruppe er det måske endda første gang, de stifter bekendtskab med det her plot fra Macbeth, medmindre de selvfølgelig har set noget lignende i Disneys Løvernes Konge, men det er så Hamlet, så det er lidt en anden historie, men det er stadigvæk sådan lidt den samme grundidé, som jo er nubbet fra Shakespeare. Der er jo en grund til, at Macbeth og Hamlet er klassikere, og det er simpelthen fordi de her historier og det psykologiske spil mellem karaktererne, det stadigvæk holder. I Skammerens datter er der også nogle ret tydelige hilsner til Dracula og til denne her ungarske grevinde Báthory, der jo nærmest var sådan en virkelig og kvindelig udgave af Dracula, af den her adelige vampyr. Cirka sådan midtvejs igennem Skammerens datter, der diskes der så ovenikøbet op med sådan nogle lidt saftige detaljer om Nicodemus, som vi havde fat i før, og så også Drakans forældre. Og de her saftige detaljer, de er tyvstjålet, de er direkte planket fra Game of Thrones. Og hele det her spørgsmål om, hvor inspirationen stopper, og hvor plagiaten i virkeligheden starter, det vil jeg slet ikke kaste mig ud i. Men en ting er sikkert. Skammerens datter er ikke en videre original fantasyfilm. Der hvor man glemmer, at Skammerens datter er en dansk i gåseøjne fantasyfilm, er i filmens visuelle storhed. Dina, altså Skammerens datter, hun hedder Dina, hun bliver hentet af Drakan på et tidspunkt, og de to de rider sammen til Dunark, og den måde, som de har bygget byen op på, altså Dunark by, ud mod vandet med en kæmpestor port og de her lange, smalle gader, der alle sammen fører frem til en stor plads foran Dunark-borgen, det ser så flot ud. Al respekt skal gå til filmens fotograf, altså Lasse Frank, som vi havde fat i før. Han kan finde ud af at sætte lys, han kan finde ud af at blokke sættet og lave fantastiske, eventyrligt flotte skud. Han gør alt det rigtige, når vi for eksempel skal ned i fangekælderen og se de her drager, der gemmer sig dernede. De er nemlig fotograferet efter det her Lasses More-princip. I hvert fald i starten, hvor det faktisk er død uhyggeligt, når vi kun kan se sådan små detaljer af dragerne, eller vi kan se sådan en hurtig skygge i baggrunden. Det er så godt, og det fungerer knusende godt. Og når vi så har nævnt billedsiden, så skal vi også lige huske, at Jeppe Kaas' underlægningsmusik her er lige præcis så eventyrlig og fantasy-svulstig, som den skal være. Den spiller eminent godt sammen med billederne, særligt i de actionscener, som filmen faktisk også byder på, og som fungerer rigtig godt. Sagt på en anden måde, den tekniske side af Skammerens datter, den er fuldstændig i top. Det er ikke set bedre på de her breddegrader, vil jeg mene. Man kan indvende, at de såkaldte drager, de er måske lige lovligt tamme igen, og reelt så ligner de det, som Nicodemus kalder dem for, nemlig forvoksede fireben. Men det er så et spørgsmål om dragedesign i virkeligheden, og ikke så meget om, hvordan de teknisk er implementeret i filmen i virkeligheden. Hvad der er mere problematisk, synes jeg, det er skuespillet. Hvis vi tager det fra toppen og ned, så er det meget få skuespillere i filmen, der reelt spiller godt. Søren Malling spiller Dunarks våbenmester, og det gør han egentlig okay. Men selv han har problemer med at levere Anders Thomas Jensens patosdrevne fantasy, patosdrevne dialog, så den lyder overbevisende.
Den, der til gengæld gør det absolut bedst, det er Peter Plauborg, men han går så også all in på rollen her, som den her ildre og bloddrikkende dragefyrste Drakan. Det er nok ikke særlig komifo at sige, men jeg synes, at hovedrolleindehaveren, unge Rebecca Emilie Sattrup, der spiller Dina, altså skammerens datter, det er titelrollen her, det er hovedrollen, hun er fuldkommen fejlkastet. Hun er ung, hun er smuk, hun har et blændende dejligt smil, men hun er ikke en skammer, hun er ikke datter af en heks. Når hun kommer ridende i starten af filmen her på en hest ind i en lille bitte landsby, fattig landsby, så ligner hun en vinder. Hun ligner ikke en outsider. Hun ligner slet ikke den her forhatte outsider, heksen, som alle frygter og som ikke har nogen venner overhovedet. Hun ligner en vinder. En adelig vinder oven i købet. Og det er i virkeligheden noget ganske simpelt. Det er i virkeligheden noget med, at hendes tøj ser sådan lidt for dyrt ud, i hvert fald i forhold til, at hendes mor angiveligt skulle bo alene sammen med 3 børn. Det er noget med, at hendes hår ser sådan lidt for perfekt ud. Det er noget med, at hendes makeup er for perfekte for hendes ansigt til at stråle. Og selvfølgelig så handler det også om, at hun smiler. Hun smiler næsten hele vejen igennem filmen, og det er altså skidt. Dertil kommer så de her åbenlyse dubbingproblemer, som filmen har. Altså eftersynkroniseringsproblemer. Visse scener byder på rene italienske tilstande, hvor det er så tydeligt, at dialogen er lagt på kunstigt i redigeringen, fordi optagelserne fra det udendørs set i Tjekkiet garanteret har været alt for dårlige. Her er det slemt, og det er så slemt, at man tit ryger ud af filmens univers, fordi dialogen er alt for høj i forhold til, hvor meget den enkelte skuespiller nu engang åbner sin mund. Læg så dertil de mange forskelligartede nordiske accenter, som vi også får på banen her i Skammerens datter. Og også det faktum, at dialogen generelt er mixet alt for lavt i forhold til den her meget høje og svulstige underlægningsmusik. Og så har vi altså et problem. Det er et problem, når man bliver nødt til at slå underteksterne til for at følge med i filmens dialog. Enten fordi man simpelthen ikke forstår den fremmedartede accent, der bliver snakket med, fordi en eller anden halvvigtig birollekarakter, han kommer altså fra Island eller fra Norge, eller hvad ved jeg. Eller bare fordi man ganske simpelt ikke kan høre, hvad der bliver sagt. Så derfor, Skammerens datter er en flot fantasyfilm, og det virker måske sådan lidt forkælet i virkeligheden at forlange noget mere, men det gør jeg altså alligevel. Jeg kunne godt tænke mig en mere original historie, foldet bedre ud, jeg kunne godt tænke mig bedre skuespil, og jeg kunne godt tænke mig et bedre lydmix. Men derfor er Skammerens datter stadigvæk en fantastisk, farende, flot, nordisk fantasyfilm, og derfor skal man se den. Mit navn er Martin Hovland, og du har lyttet til Filmblast podcast episode 104 om Skammerens datter. Filmblast-musikken er skrevet af Sarigama. Tjek ham ud på sarigamamusic.blogspot.com og husk også at besøge filmblastpodcast.dk, hvor du kan læse mere om Blu-ray fra Nordisk Film.